Yes, skolearter. Den er snart 10 minutter i tre nu. Jeg fortsætter at læse om GeForce 8-serien. Det er sådan nogle gamle GeForce 8000 serier grafikkort. Men jeg havde ikke sådan nogle grafikkort dengang. Jeg desværre drak jo 10.000 vis af kroner op dengang. Jeg boede i Lundtoft. Nej, jeg boede ikke i Lundtoft, bare jeg boede i Lundtoft. 2 kilometer herfra, en lille lejlighed, 9 kilometer. Jeg har 9 år boet. Jeg brugte så ikke nogen penge på grafikkort, men jeg kunne godt bruge flere 100.000 kroner på at drikke og købe alt muligt skrammel online. Købte jo over 100.000 ting, alt muligt gamle skrammel ting. 100 lysestager, 500 del porcelæn og 1.000 glas og sådan en åndssvær ting. Mange har smidt ud, jeg skulle have købt en masse, noget der var noget værd. Jeg skulle have købt en masse Lego. Hvis jeg nu har købt for 50.000 kroner brugt Lego, eller for 30.000 kroner dampmaskiner, så har de der i hvert fald været nogle penge værd måske. Så det gjorde jeg så ikke. Det må jeg lade være med at lige tænke over, hvad jeg bruger penge på. Men nu skal man ikke bare købe noget, fordi noget er noget værd. Man skal også lige tænke sig om, når man samler. Hvis du synes, det var sjovt at samle på lysestager og begynde at købe 700 lysestager, så det nok, der får man nok ikke sine penge igen, ja. Så, men jeg fik blevet utilpas tidligere i dag, fik blevet utilpas, stress og sådan noget, der er stadigvæk, så jeg vil hoppe tilbage i min seng. Jeg har der altså stadig noget, der hedder coronavirus. Jeg fik aldrig nogen vaccine. Altså stadig mange, der bliver smittet og syge og sådan noget. Der er også noget, der hedder influenza og sådan noget. Så jeg går og lyser. Jeg lige siden lys, og min næse løber og sådan noget. Så jeg kunne også have fået... jeg kunne også være syg også. Men jeg føler mig ikke syg og sådan noget. Jeg føler mig bare utilpas. Nu er jeg gået i seng igen.